Jeg tror, det er min bil, der ryger der. Jeg tror min passager røg ud af bilen. Det er vist min bil. Det er vist min bil, der ryger. Og det er bane at gøre det. Service are you looking for? Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Okay, okay.
Yes, det var dem, der kom. Yes, lad mig lige få blokket dem. Yes, det er det der nasetegn, nano, halløj, det gider jeg ikke have dem også. Jeg har også set det der nasetegn før. Jeg havde set det der nazi-symbol, de havde der. Dem gider jeg ikke på. Hvem vælger dog et, Yes, må jeg lige finde den sidste der. Ham J. Lindholm. Ryger jeg også. Yes. Jeg havde godt set det der nase, jeg er socialdemokrat, jeg kunne ikke forstå, yes, om jeg skulle acceptere vintermåning med folk med nase-symbol på deres crew. Eller hedder Adolf Hitler eller sådan noget. Det kan man ikke på min venliste. Yes, starter ny server. Sådan der. Yes, så må jeg lige gå min venliste igennem, om der er flere fra det der nano-halløj, nazi-symbol-halløj der. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg gider ikke at have dem på min venliste. Det var dem, der kom der. Alle tre. Yes, så for syvende gang i dag skal jeg derop nordpå og lede efter en sort rusten. Det er ikke sikkert, det lykkes i dag. Jeg kæmper for det, det gør jeg. Men mit online-liv i GTA 5 er jo blevet meget anderledes. Jeg synes, at jeg har så mange... Yes, den server er destroyed. Okay. Den skal jeg lige ringe til forsikringen, så burde den måske ikke komme ind i min garage. Mutual. We're here to help. Oh, jeg har mange biler, der er ødelagt. Yes. Den er også ødelagt. 6.000. I'll do my best. Mm.
Nå, men så må jeg hente den. Det ved jeg ikke, hvorfor den er den. Den troede jeg var kommet hjem. Nå, så den også sprunget i luften. Den bil. Men det kan jeg ikke huske, om det var så jeg startede ny. Yes, skal jeg have en taxa? Jeg kan ikke huske, om jeg har ringet. Jeg bliver bare sådan forvirret, fordi der sker så meget hele tiden. Man kan faktisk godt miste sin bil på en eller anden måde der. Jamen, det når jeg ikke engang, fordi mit hukommelseskort er fuld igen. Where to, friend? On our way. Sure, if you'll pay extra. Yes, det er den samme, han fandt den der. Den anden surfervand, jeg havde her. Yes, jeg ved ikke hvorfor lige... Yes, jeg vil lige køre den her på plads. Mit upload er gået i stokker. Nu skal jeg også tage og tømme det her, hvor kommer til skoven. Yes, det er Marco TV. Velkommen til Marco TV. Og, det er Marco TV Gaming her. Yes, hvis I ikke ved, hvem der snakker, så er det mig. Det er John Olsen, YouTuber, Marco TV. Jeg vil smide den her i min garage. Men kommer der et helt crew ind på sådan lukket vennerserver?
og laver alt muligt, smadrer mit bil af mig, så ryger hele crewen. Ikke bare en. Yes, den står herinde vist. Men der var flere biler, der var smadret. Det må jeg lige ordne. Jeg kan ikke nå noget som helst. Der er 20 minutter tilbage til at skære det der. Så var lige, der er to mere biler, der var smadret. MMI, we expect the unexpected. Yes. Nå, den er der igen. Så må vi afsted igen. Så er det den, jeg skal køre med. Så må vi tage en ny taxi. Nej, de andre gange har jeg... De andre gange har jeg været nordere, hvor vi bare fjolle rundt og køre rundt. Det er også fint nok, det er GTA, det er godt. Men jeg spiller jo også sådan mit eget spil også. Men det er det, jeg laver penge på mig. Jeg får mindre og mindre penge hele tiden. Where do you want to go? Okay, let's go. Okay, not a problem. Jeg vil gerne fjolle lidt rundt, det vil jeg godt, men ikke til 6 timevis at trække. Jeg bliver også nødt til at have nogle pauser. Jeg er så også en gammel mand, 62, jeg kan ikke bare mange timer i træk. Total kaos og støj. Det er sjovt nok med de der biljagter i GTA. 5 online, men ikke helt konstant hele tiden. Okay, we're good. Here you are. Yes. Men lad os lige køre den ind i garagen, og så lige lad os lige få den ordnet den sidste. Inden der er flere biler, der bliver skudt der alt muligt. Så bliver jeg så for forvirrende, hvis der lige pludselig er 10 biler eller sådan noget. Men det er en ensrettet, den her. Nej, det er som om den her gade er ensrettet. Det er bare sådan mærkeligt. Ja, der er også, kan jeg se, der er et skilt her. Rødt. Ja. Det er en ensrettet gade. Wrong way, du nok enter. Det er da altså livsfarligt kryds, det der. Der er mange spritbilister, de vil altså bare køre lige over her.
Den hører til herinde. Men lad os lige få sat den. Den står sådan random her. Lad os få sat den ned bunden her. Yes, hvor den grønne står her. Eller ved du hvad? Det kan simpelthen være, jeg mener, der står to af de her SUV står der nede i den anden garage. Jeg må simpelthen køre ned og bygge den ud. Yes, jeg har faktisk plads til en bil her. Ja, nu har jeg 360.000, nu har jeg mindre og mindre penge. Nej, hvis der står to biler her, jeg sælger, så kan jeg bytte dem ud. Jeg lige tjekke først. Gør der. Den her, den her. Jeg kan simpelthen starte med at smide den her ind. Quite a digital footprint you're making. Ja, det gør vi. Sådan der. Velkommen hjem. Det er så lidt, men jeg tænkte på, når jeg flytter op til Sandy Shores i sådan et lille hus med græs med to. Tænk på, at jeg vil have den her. Denne her Vulcar indgår som en familiebil. Og så skal jeg have sådan en rusten surfermand. Jeg er sådan en fattig biltyv.